holde jul sammen med din familie. Oh, what fun it is to ride. Kom så, unger. Hey, jingle. Kom så, Jose. Stop så. Unger. Hey, ikke når jeg kører. Hvad er det? Hey! Det er privatvej. Og næste gang, så tager jeg kystvejen. De ramte sådan noget med bilen. Seriøst. Er du her? Kæft, den er grim. Du er grim. Det er tit, vi har turister her på øen. Er der, fordi... Man skal også have væk. Det her er over Mansø. Jeg tror ikke, for at spørge dem inden. Måske det for... Det er dig, de går efter.